Casado rides jo af Karen Møller Rude. Den blev placeret som nummer 2 i første kvalifikation, så vandt den anden kvalifikation i går. Casado Ask er en avlshingst. Den er kåret i Dansk Varmblod. Den er optaget i Dansk Varmblods springhesteprogram. Den er opdrettet af Jens Peter Majlund Schmidt. Faren er Casal, moren er Tjania. Kåret i DS med elitestatus. Morfaren er Corrado X. De repræsenterede Danmark til UVM her i september. 0 fejl i første kvalifikation fik de. 4 fejl i anden kvalifikation. Og kun en enkelt tidsfejl i B-finalen. Ja, her står vi Karen, og alle kender jo Casados far, Casal, og jeg tror, at det er nok en af de Casal-afkom, der minder allermest om faren. Vi håber, den her kommer lige så langt. Det ser helt fantastisk ud. Der er ikke noget at sætte ret meget på. Vi giver den 9,2.